Sådan der. We're going her. Jeg starter på det her. Og så går jeg top. Går du top? Ja. Hvad går du top? Fordi så kan jeg bare spænde en Q. Jeg skal bruge for den i bunden. Jeg skal ikke fight overhovedet. Du skal fight. Nej, jeg er mega squishy på at se min, hvad jeg har købt. Jamen, det var fandme dumt. Vi skal ikke gøre det. Jo, kom nu. Nej. Så kommer Ralle herovre. Kommer Ralle over nu. Med computer. Markus. Markus. Hvad? Kommer han over med computer, eller hvad? Har det ikke stationær. Markus, han giver mig ikke svare længere. Sikkert fordi han er en fed home. Jeg sidder lige og skriver og slap dog af. Hvad siger I til mig, Jan? Kommer han over med computer? Nej, han skulle have noget mission, så han måtte ikke spille her, så kommer han her og spiller. Nå. Eller Kartus nu. Det er herinde, der foregår. Hvornår har vi sidst fundet ud af det der? Det ved jeg ikke. Jamen sidst gang jeg gjorde det, mand. Jeg skulle da ikke få kills ud af det endnu. Jamen jeg har fået en masse så... Men... Vi dør sgu på det her. Jeg bare gå væk. No shit. Ja, Markus, gå væk. Nu dør jeg. Jeg fanden ikke, hvad jeg gør. Jeg bliver sgu da... Se, hvad fanden fik ud af det var? Markus, gå... Oh my god. Tror du, jeg lige skal dem, mand? Vi kan godt gøre det. Ja! Go. Så skal du sgu da ikke flash? Er du dum eller hvad? Markus, jeg skal bare gå mega ind i kampen, mand. Kæmpe nøb. Nej! Sut den! Kæft, jeg håber fandme du der. Fald flashen for det. Jeg er sgu død. Nå, det er Magnus. Altså, hvad skal jeg gøre? Du var sgu da dig, der var mega lidt inde i fighten fra starten af, mand. Nå, jeg må så flasher du ind, der det var det jeg mente. Men hvad skal jeg gøre? Jeg ved ikke. Alternativt, så er jeg bare død. Hvorfor er det, jeg tror, Esben spiller Kartus, det er da åndssvagt. Ja, jeg spiller Aatrox. Fuck de to herovre. De vil nok bare have dig, tror jeg. Fordi du er den eneste, ikke har været død, så vil de bare have dig, tror jeg. Jeg kommer bagfra! Lad være med det. Okay. Vasallas er Orbe. Markus, bare gå. Og Anna. Woo! Jukes! Hvad er du gang i, Esben? Fuck, de skulle da evil low, mand. Jeg tror, han kommer op, Magnus. Magnus ned, Magnus! Ja, tak. Han smed sin Q-bag der. Til alder. Og jeg er bare mega nøb, eller hvad? Oriania. Kom så, sgu ønsker. Nej, det skulle ikke passe. Hvorfor fanden går du? Hvad fanden? Ja, det var sgu fordi du var på alder, mand. Så troede jeg sgu ligesom du fløj af. Du stod sgu lige foran mig. Jeg er ikke W. Jeg er stadigvæk ved det. Nej! Jeg skal der. Guys, jeg er død. Oh my god, kom ind der også. Markus. Minions, kom nu minions! Ah.
Kan I ikke bare gå i lanes? Eller? Skal så bare lade med fight. Ja. Vel, vi pusher bare hernede. Bare hold det, Magnus. No, Esben back. Esben, run! Der er SS2. Der kom de så med. Så med det. Nej, det var spændende. Shoo! Hvor bare ned, Esben? Det var for... Goddag, når der ikke er nogen med Max SS. Se lige tænderne i forlader. Riven forlader. Super. Riven forlader. Nej, de kan faktisk bare på alle. Max, kom nu. Det skal de have den. Oh my god, Markus, man. Jeg flanger. Bare gå. Esben, kom nu. Nej, jeg skal lige have dem her, Max. Fuck. Nå, ja. Stå lige nu. Nej. Ja. Der. Max, gå op og sæt den i midten. Esben i smøren. Jeg smager din mikrofon sådan helt op i, ned i halsen på dig selv, eller hvad? Hvad? Og din mikrofon er ned, helt ned i halsen på dig selv, eller hvad? Nej, hvorfor? Det lyder sådan. Nej. Så er der nej. Juke. Juke. Esben vandt egentlig der game der, du. Ja. Jeg så har sikkert ikke lagt det op. Klar, Magnus. Magnus kan give 3. Ja, jeg skal ikke gå ind. Fuck. Ser jeg. Død nu igen, Magnus. Ja. For fanden. Jeg skulle ikke være for heldig med dig. Eller Esben vandt de der game der på YouTube. Ja, det var. Så du ikke, hvor fedt det var? Jeg skulle slet ikke. Jeg så jo sgu da ikke. Jeg så ingenting. Så skal du bare kigge hurtigt igennem. Jeg så du fik 1 eller 2 kills eller sådan noget. Jeg så du fik double kill, så ikke mere. Var det ikke det, du sagde, du var højeste fee? Jo. Hvorfor vil du gerne gå åben? De kom. Hun kom, det var hun var ikke. Nej, helvede. Jeg har været foran den. Nej, sgu da. De er sgu helt inde i toweret. Okay, Max han får ham ikke. Nej. Fuck. Nej, du fucking dårlig. Ja, hvis jeg havde gjort det, så ville jeg gå ind i tower range. Endnu mere. Prøv at se. Ej, vi fik ham der, mand. Ej, den tror jeg lige, jeg skal have den der, sådan. Red, du kan få lov til at tage dig. Guide news. Kan jeg købe den der? Nå, måske fordi jeg ikke er back. Magnus, så kommer Riven op mod dig. Lol. Ja, det er fint. Vil du hjælpe mig? Oh my god, man. Hold kræft, det må være. Han siger, tag dig for ikke, mand. Oh shit. Nej, jeg er ikke det. Lad os til. Døde de begge så der. Ja. Jeg smager på box. Ja. Aces. Det kommer mig. Nej. Jeg slæver lige 3 med her.
De går for Jesu. Gå for Jesu. Magnus, din lokker, mand. Jeg skal da hele alt muligt. Ja! Good job. Nej, så er vi med. Agerer, Magnus. Yes. Guys, 2 sekunder, aldrig han lige kom. Folk jeg skal... Så det er YOLO her. Nej, hvad er gang i? Shit! Så lige jeg trækker mig tilbage, der ikke også er noget ned, tror jeg. Det kan vi ikke rigtig klare til. Så se. Gå, jeg vil nok lige. Woo! Hold du fucking væk, din face, Mads, mand. Kom her. Du ved. Jeg gik bare, men de slog mig. En eller anden grund. Flot Jesper. Jeg undrede dem totalt meget. Kommer Rejle, eller hvad? Ja, han er kommet. Nå. Prøv lige at en fed bøse for mig. Jeg kan godt høre dig. Pis. Fuck det. Har du kommet? Aha, for ja. Det er bare gå godt. Ring. Ja, der står en inde i det andet værelse, der står en kontorstol. Nej, jeg vil have Bravo. Super. Eller Magnus. Bare gå efter en, jeg har en her. Nej! Fuck sake! Hvad så bøsser Riven? Yeah! Nej, det er derovre. Det er... det er helt over mod muren. Nej, der er helt over... Ja, derinde. Vi har toweret. Jeg vil helst have bot tower, hvis det. Jeg skal prøve at se lige, hvad fanden sker for en mikrofon, mand? Hvad? Prøv her, mand. Ja, jeg er så pik, Max. Det gør det fandme. Hvad så nu? Oh, fuck. Nå, det er fordi, jeg lige står. Magnus, så. Magnus, der kommer mange. Fuck, der kommer mange hernede. Jukes! Jeg har sgu ingen HP. Jeg har godt ingen interview, men den Ja, Max, det er måske ikke de smarteste du gør, eller? Med fanden i skærmen, når jeg går ind på LOL og go og sådan noget. Jeg ved ikke nu. Ja, du må have en turn på dem, Esben. Boom, den! Det er bare den der fucking Riven der. Good job. Så er det bøsse. Nu har du double kill. Triple kill. Den er æder ikke, den her. Ej. Det er ikke værd at bruge source på det. Hende kan du ikke. Du må fandme godt lige have sagt, du er hjemme. Kom nu. Du har en 6, tror jeg. Du må godt bare trykke over til hinanden, så ved de ikke, om du spiller eller ej. Du kan bare slå en til. Yeah. What to do? Lige mig. Du har en kill som Magnus. Så. Jamen, det var ham, de går efter. Altså, Jens vil som spil easy kill. Åh, de kan godt tage den, tror jeg. Ja, what det? Yes, kom. Hold. Close catch.
Ej. Jo. Den skulle da, det skulle da være noget som 3. Så du skal bare ikke slås en eller anden. Det ligner. 1000 minions, så ikke slås. Nej. Det får jeg jo ikke engang for helvede. Jeg kan gøre mana. Oh my god. Skal vi fucking slås her? Gang i. Det er jeg ikke. Jo. Så bare hold. Nå, jeg så Magnus og Busser. Og så Magnus. Fuck. Det bliver en film. Ingen til at rippe. Hvor var alt jo. Det bliver også svært at op. Gå ned til ham. Slidt. Bare push der. No. Glemmer at bruge din... Jeg bruger den aldrig, jeg har den bare. Sæt den der. Skal vi fucking slås eller hvad? Jeg har tænkt nok. Nej, så bruger jeg den ikke. Jeg skal have den på 1 eller 2. Nej, på 2 eller 3. Det må godt lige meget. Du kan da godt tænke den der. Hvad så med hende der lige den der? Ja, alt. Jeg skal fuck mig minus. Du dør faktisk med minions, men du gør noget andet. Ja. Hvad er den her? Ja, så køb Sheen først. Og så det der, ja. Det er bare tilfældigt. Ved du hvordan jeg lige juker Yasuo her, mand? Esben, turn på ham. Nej, sgu da nej. Har du syg hoved? Der skal jeg fange mig minions. Oh fuck. Jeg putter... Nej, stil. Løb for helvede. Hvor meget liv har jeg? Ja. Fucking lå. Nej, stå i bussen for helvede. Fuck du. Nej, hvad fanden er du gang i? Ja, hvilken vej skal du løbe, Markus? Hvilken vej ellers, mand? Skulle der nedad imod Magnus? Ja, der havde Yasuo bare kommet. Åh, det var sgu ikke der han kom fra. Det var det sgu da. Var det sgu da ikke? Det var det sgu da. Det var det sgu på min skærm. Det er på et billede, man kan se. Esben, du skal måske overveje at finish sit item på. Hvad? Hvorfor? Har du er det startet med at købe? Har du ham, Magnus? Jeg har ikke en skide. Og hun holdt det faktisk. Sig, det kunne komme. Åh, Magnus Olden bare. Det er også hver gang, Så jeg havde ondt, så jeg havde gjort det. Ja, det så. Det kommer der bare sådan gamle mennesker. Døjse nu. Det er bare sådan en gammel menneske, der Ja. Det skal passe deres have jo. Ja, kom igen. Jeg ved det altså bare det. Åh, den fise røv, mand. Prøv lige. Hvad er det, du kigger? Nej, du bruger det på et hjerte. Det er sådan en ekstra røv. Jeg har skrevet. Ja. Go, drenge. Kør. Den kører på. Åh, Magnus, jeg kommer her. Åh, pussies, mand. Ah. Er du klar? Ja, klar. Det er da lige som en kører, faktisk. Det Det var en. Nej, de fanger det. Ja, det er noget selv. Ja. Nå. Hvor er det om sende frem? Ja, den her først, skal den der. Ah, jukes. Ah, jukes. Jeg vidste det bare. Dreng. Bare smiger her. Åh. Så fucking dårlig. Gå efter Yasuo. Gå efter Orianna. Vi er hende, der sgu ikke så. Gå for break. Gå væk med din fag. Nej, kom. Åh, Markus. Det var sgu ikke min skyld, lille fuck. Det skal da altid din skyld, mand. Du mangler nu kan købe. Det er ikke den der. Jo. Din double rating stikker på ability. Så ligger de patch på også. Så er det der. Eller Magnus, så. Åh, Esben.
Flæk hende, flæk hende. Surprise, motherfucker. Oh, Nå, nu kunne jeg sætte de der mure der. fuck's sake. Han spurgte noget. Ja, tak. Kom on, så slet ikke. Jeg har sgu en masse kills. Så skal man også holde bare. Wow, Esben har kun fået 6, nej, 1 kill siden. Er du sur? Åh, nej. Ja, det ved jeg ikke. Du kan ikke holde. Nej. Hvad fanden laver du? Hallo, dude! Jeg vil gerne have det. Det er Ja, aldrig. det- jeg tror, man skal have mange. Jeg har faktisk sat en lille plads. Hold så. Lille lort, mand. Er klar på, at vi går? Go! Nej. Fucking pussy. Pisten smadrer, du kan ikke være. Jeg holder dig. What the fuck? Okay, det skader faktisk virkelig godt. Det er ikke kun noget kode. Jeg giver om. Nå, Magnus. Altså guys, der skal ace nu. Pisse. Det var fandme helt i det. Hold nu bare kæft. Tag ham for helvede, tag ham. Så er han på at miste, men fanden. Kom nu, Magnus. Jeg tænker, jeg er passiv. Jeg har bruge passiv på det der åndssvagt. Altså, når du dør farvet, så pages du på det. Men det er lige meget Magnus. Jeg tror ikke, jeg vidste det. Det ligger over i den der... Tror du ikke farvet? Ved han ikke, ved han ikke. Hey, yes. Ej, jo. Nej, jeg vil have kode. Nå, fucking reklame. Gå nu væk derfra, mand. Jeg tror, det er Yes! Jeg kan ikke engang slet ikke. Nej. For helvede! Nej. Hold jeg stopper her, eller? Hvad så, Magnus? Det er faktisk sjovt, de reklamerer for, at det lyder bedre i premium, men det er selvfølgelig også rigtigt nok. Det er bare, at Fucking nærrøv, mand. mennesker kan faktisk ikke engang sådan mærke, at det lyder. Nej, det kan nej. Det er bare latterligt. Det har jeg ikke de ting. Eller de tingene går, men de ved. Tingene folk jo ikke over. Altså, hvis man siger, at det lyder bedre, så lyder det bedre. Det er bare sådan, det er. Fisse! Og hun dræbte sig selv der. Det er nu bare den fucking hæppe der. Du kan flash. Du er så fucking dårlig at spille. Kom nu, lad os slå den. Slå! Jukes. Og jamen og... Jamen og... Nej, ups. Tag en bøs. Hallo? Det er sgu da ikke noget liv. Men Magnus han er old. Flash. Oh shit. Nej. Jeg tøner, jeg gør det. Hvis du er W og så Q og så B og Blue Jeans. Hjælp mig. Fuck! Du kan ikke bruge den, mand. Nøb, Markus. Markus. De er fake. Lol. De er faktisk orange. On range. Det er også on range. Nej, der var jeg to. Jo. Det er for helvede. Jeg juker ham. Hvad fanden er du gang i? Jeg løber lige op. Fuck, du er dum, mand. Hold kæft, hvor du ringe til. Præcis, og så løber han videre. Så løber du kraften tilbage igen. Så løber han videre, så kom nu her, Yasu. Jeg skulle bare dræbe dig. Hans bare... Hans... Lad nu være. Dø nu, Pille. Dø! Ja, dø ham. Kom nu. Nej! Fuck, han er rolig, mand. Han er faktisk... Noob, Markus. Jeg melder sig ud. Markus, jeg fucking hader dig. Men så sørger der lige smag hende her for dig, hvis det skal være. Fuck, hvor fedt. Prøv at se
Expect Og jeg lige Jamen, nej, jeg fik en lasus. nej, Esben. Hvad har du gang i? Tak for spil, bøse.